Jeg hedder Niels Vium. Jeg er ledelseskonsulent, og så står jeg bag podcasten Mindcast. For 3,5 år siden, der satte jeg mig ned og prøvede at kigge på, hvordan kan vi finde ud af og samle så meget information som muligt om det at være en nærværende leder, samtidig med at man som leder når de forskellige mål, der bliver sat for en. Jeg har interviewet over 100 forskellige topperformere og ledere, og det der går igen og igen, det er altså de 5 ting, som du får i det her kursus, element for element. Vi skal helt konkret se på, hvordan du kan øge din koncentrationsevne, din effektivitet og have større mentalt overskud. For at være nærværende, så kræver det, at vi tør se os selv i spejlet og sørge for at lægge alt det med KPI'er og vigtige mål fra organisationen lidt til side og kigge på, hvad for en person vil vi egentlig gerne være, når vi møder på arbejde.